Velkommen til Facebook, det er Per, og jeg vil vise dig i en video nu, hvordan du kan bruge Facebook. Du har set, hvordan du bliver tilmeldt. Det er en forudsætning for at overhovedet kan bruge Facebook. Når du har fået en konto, så kan du logge ind herudefra, og jeg har jo lavet en konto, der hedder Uffe, og nu er det sådan, at jeg desværre har fået min bil stjålet. Det er en ældre bil, og det er desværre sådan, at forsikringsselskabet ikke rigtig vil give noget. Så det kunne jo være meget smart, hvis det var sådan, at der var nogen, der kunne hjælpe mig med at finde min bil. Og nu er jeg så logget ind på min konto, og det vil så sige, at jeg skal oprette en annonce. Og det første jeg gør, det er, at jeg finder den kategori, som jeg vil oprette en annonce i. Det er sådan, at det står på lidt forskellige sprog her lige indtil videre. Det er et spørgsmål om lige hvordan det rent teknisk kommer til at blive, men i hvert fald kan du i hvert fald se, at der også står biler her på dansk, så der er en mulighed for at kan lave en annonce. Men ellers så har du et hav af kategorier hernede af, hvor du kan simpelthen se og lægge dine annoncer ind i de forskellige kategorier her. Men nu er det jo sådan en bil, jeg har fået stjålet, og jeg vil gå ind og lave en annonce, så jeg starter med at gå ind i kategorien, og der er et par stykker her i forvejen. Men heroppe, der kan du se, hvor der står annonce. Skriv en ny annonce. Det vil vi gøre. Og så kommer du ind, hvor du har mulighed for at skrive en annonce. Og emnefeltet heroppe, altså det er den overskrift, der blev vist ude på hovedsiden. Der vil jeg anbefale, nu er det en bil, men at skrive et eller andet, som gør, at andre kan søge. Det vil sige, i det her tilfælde, hvor det er en bil, vil jeg skrive mit registreringsnummer, og nu finder jeg så bare på noget, den hedder PP 12345, det er til at huske. Og så vil jeg skrive lidt om her, Fiat 600, jeg vil så bare skrive en tekst. Nu har jeg så bare skrevet her, det er en Fiat 600, der var blevet væk for mig, og spørgsmålet er, om du kan hjælpe mig med at finde den. Men lad være med at skrive dit telefonnummer eller din private e-mail, og det er hensyn til din egen sikkerhed. Der er nemlig et internt kommunikationssystem i vores database, som gør, at dem, som finder dine annoncer, og den, der så også finder din bil, han kan kontakte dig internt via vores system her. Så for din egen sikkerheds skyld, lad være med at skrive noget som helst. Det var lige en lille sms, der kom der. Lad være med at skrive noget som helst, som gør, at folk kan finde dig, altså i forhold til privat telefonnummer, mobilnummer eller adresse eller e-mail. For din egen skyld. Men en ting, som er vigtigt, hvis du skal have fundet din bil, så er det meget vigtigt, eller det kunne være noget andet, at motivere folk til at hjælpe dig med at finde det. Så derfor er et krav her for private annoncer, at man lægger en dosør på, og jeg vil så godt give 1000 kroner for at det er en, der kan hjælpe mig med at finde den her bil, fordi den er jo ret vigtig for mig. Og du har så også mulighed for at ændre teksten. Vi kan jo lige sige sådan her, vi kan jo lige skifte farven her, men alt det kender du garanteret fra et eller andet program, så bliver farven rød her. Du har også mulighed for at indsætte en smileys, det vil vi så gøre her. Sådan der. Og så kunne du jo selvfølgelig skrive noget mere, hvis det er det, du har lyst til. Og nu skriver jeg så bare sådan der. Det er sådan meget hurtigt til at finde ud af.
Så går du ned her, og der har du altså så lige mulighed for at gemme den som en klade, så du kan lave mere tekst og finde den frem, hvis du vil det. Du kan også få vist prøven, inden du lægger den op på databasen, og vi vil da godt lige se, hvordan min annonce kommer til at se ud. Den kommer ind under biler. Vis prøve af det, altså så det kommer der så ikke til at stå, når du siger OK. Men det er sådan, din annonce kommer til at se ud, og jeg laver teksten rød her, og har også en lille smiley på. Jeg græder. Okay. Så er vi inde. Jeg kan godt godkende, så udfører jeg min annonce. Og så er den nu gemt i kategorien under biler, og den kan du se her. Og hvis så der er andre, der logger ind, så kan de se din annonce, og de kan så se, hov, du vil give 1000 kroner. Jamen, det var da måske en idé, jeg lige holdt lidt øje med, om der skulle være en Fiat 600, der holdt herude et eller andet sted. Sådan laver du en annonce. Meget enkelt. Ja, og du kan jo så lave flere annoncer, og du kan så se, at den ligger også herude af Uffe, og her har vi registreringsnummer, og det er så altså kun mig, der lige har set den indtil nu. Sådan gør du. Det var alt for denne gang. Vi snakkes ved. Hej hej.